Mit navn er PDB, og det her er Per Sild. En koncertcoach, jeg har ansat op til showsen i Store Vega på Atlas. Jeg håber virkelig, han kan hjælpe mig. Hvad? Hvad så? To sekunder. Hvad så? Ja, hvad så? Altså, du glor. Jeg glor? Ja, altså... Vent lige, to sekunder. Du glor. Hvad er det, du glor på? Hvad mener du? Ja, vent lige lidt. Du glor. Ja, jeg glor. Fordi du glor. Ja, hvorfor skal jeg glor på dig? Hvem er du? Hvis jeg glor på dig, så prøver jeg. Nu hører du lige her. Okay, hør lige. Hvad skal jeg for tasken? Hvad er det? Tasken? Hvad er det for en taske? Hvad fanden er det? Ja, det er en maskulin skindtaske. Det er en maskulin taske? Ja, altså det er bisonskind. Okay. Du får et nej fra mig. Hvad så, boys? Hej. Er I klar? Er det klokken 10, vi skulle være? Kanondag, synes jeg. Også fedt, ikke? Det er fedt med... Vega i det hele taget til en audition, det virker sådan lidt... Ja, det er fedt, ikke? Fedt, de kalder Store Vega. Det er stort, altså. Vi kunne bruge pengene til noget andet. Det er sådan lidt dyrt, jo. Så skal vi finde en rapper, jo, selvfølgelig, ikke? Det er næsten sådan helt sådan X-Factor-agtigt at sidde her. Nej, det er... Altså, jeg kan simpelthen ikke holde det program ud. Lad os få den første ind. Hvad så? Så kan I godt sætte jer ned. Kongen er i fucking huset. Lad mig høre sig kongen. Kongen. Kim Hot Stray fra den gamle fabrik. Knipper på husmands fasong. De får alt for syge ben. Du har ikke noget mere sobert? Altså, det er meget... Jeg har jo sagt, at din mor, hun får pæk. Jeg, hun får alt for syge pæk. Jeg kan lige høre det, men hvis... Altså, fedt, du kom, synes jeg. Næste! Peter slap af. Okay. Fester som i pizza. Henny og tequila. Er det Lukas eller hvad? Og Thomas. Få mig lige ud en gang. Altså, det er Lukas jo. Skal du ske? Har du noget, du vil rappe for os, eller...? Noget, jeg vil rappe? Ja, altså... Hej, Rasmus. Rasmus? Hvem fanden er Rasmus, mand? Jeg er fucking Apollo, mand. Hvorfor står ham der og siger, at jeg skal rappe noget? Du vil have, at jeg skal rappe? Jeg skal ikke fucking bevise en skid, mand. Men Rasmus, det var en film. Det var... Jeg skrev jo alle teksterne til dig. Hvad var en film? Hvad har du skrevet? Der er aldrig nogen, der har skrevet noget til Apollo, mand. Jeg er den ægte varme. Prøv at høre, det er mig, der har banet vejen for alle jer andre, mand. Suspekt, Gilly, Benny James, alle sammen. Dig, Pede, du ved det godt. Hvad er det? Hvad vil du have? Hvorfor skal jeg stå på et fucking kryds her? Hvad er I gang i? Hey! Hvad fuck har I gang i, mand? Skal jeg gå ud og finde nogle af drengene? Er det Devin? Flyt dig fucking lort, man skal. Fuck! Yes! Fedt. Lad os få noget nyt ind, synes jeg, ikke? Altså, det er super fedt, synes jeg. Og fed bass. Det var en audition til en backup rapper, som vi Pede skal bruge. Den er måske lidt skæv, så kan jeg godt se. En rigtig flot bass, synes jeg. Altså, det skal du lege. Ja. Men det bliver nej tak i hvert fald. Ja, okay. Primært. Næste. Det er ikke for stress, men jeg har ikke hele dagen, jeg skal være på A-kassen lige om lidt, fordi hvis jeg ikke møder op, så får jeg ikke mine penge og sådan noget. Selvfølgelig. Hvis du kan lide hummer, så tag og klap de klør. Hvis du kan lide hummer, så tag og klap de klør. Det er meget fedt, ikke? Jeg skal bruge et job lige om lidt, ikke? Og jeg mener det seriøst. Jeg arbejder i en skovbørn her. Det må faktisk godt se. Jeg kan ikke arbejde weekend, når jeg er delbarn. Okay. Eller jeg kan være anden weekend, eller ulige uger. Jeg arbejdede for alt muligt sted. Du vil ikke skyde mig. Vi vurderer lige. Ja, det er så fint. Vi ses.